Dit hjerte arbejder hårdt for dig hver dag, især i julen. Vi er heldige at have et stærkt hjerte, men det er op til dig at passe på det. Vi får ikke 3 liv som i et computerspil. Med Hjerteforeningens julekalender får du en ny nem opgave hver dag, lige til at klare i din travle hverdag. Små handlinger gør julen endnu bedre og holder dit hjerte sundt.